Hej, det er Sofie. Michelle. Ja, den der dings der sidder og spiller sammen med min storebror. Så jeg er tvunget til at sidde og kede mig. Keder mig virkelig meget. Og ja, jeg havde sådan set tænkt mig, at I skulle se nogle tegninger, jeg havde tegnet. Okay, nej, det havde jeg faktisk ikke. Det er noget, jeg lige fandt på. Men jeg har også nogle billeder, som jeg ikke vil have ser, men det er sådan set lige meget. Ja. Alle ved. Ja, der var der på Gran Canaria med nogle slanger og sådan noget. Det er så det her. Ja, det er sådan ikke så kørt, men altså. Og så var der faktisk også, der var lille. Sådan, jeg var sådan en lille grim tyk lort. Ish. Det der. Det er så mig. Ja. Jeg var ikke lige den kønneste. Og så er der jo Gren mig fra sidste år. Det får jeg fandme ikke at se. Og mig og min bedste veninde. Ikke Michelle, men den anden. Altså hun hedder Rikke. Der. Så det billede jeg også grimt, så det vil jeg ikke lige vise jer. Helt. Og så var der en billet fra, da jeg var inde og se Bora Bora og Pirates of the Caribbean. Den der nye film der, hvor hun springer ud. Ej, min lille søster ligger... Nej. Min niece ligger og brutter. Lige meget. Så er der mig og min mor. Rigtig mor, og hun elskede mig dengang. Ja, det gjorde hun. Ja, så den der lille dukke der, ikke? Ja. Men altså, der er også nogle buer og pile her. Jeg råder ret meget, så der ligger faktisk alt noget lort her. Og buen, der ligger her i min seng, ikke? Der. Den der. Det var fra da, bare, kan ikke snakke. Fra da jeg var på Bornholm, så købte jeg den faktisk. Jeg er faktisk ret god at skyde med. Jeg har mistet 3 kilo, fordi jeg skød så langt. Jeg håber ikke, jeg ramte nogen. Undskyld, menneske, jeg ramte. Der står Michelle Soda. Fanta Exotic, det er bare min yndlings. Ikke sige. Nej, okay. Jeg tænkte, at jeg skulle sige det. Lige meget. Der er en, der har skrevet til mig på en lyd. Jeg keder mig. Voldsomt meget. Så er jeg ikke helt ondt af mig. Kan jeg godt forstå, hvis I gør. Michelle! Jeg keder mig. Ej, hvor er hun irriterende. Hun svarer ikke engang. Hun var hellere imod med min store bror. Jeg kalder ham min lille bror, fordi han er barnlig. Hej, sagde. Jeg skriver også med en, der hedder Simon. Ja. Ej, de sidder og råber. Ja, du får slag, du får slag. Nej, du kommer ned med nakken. Sig hvad? Ej, nej. Jeg har totalt meget ondt af mig selv lige nu. Meget mere, end jeg havde før, faktisk. Nå. Men nu tror jeg, at de har opdaget, at jeg keder mig. Så. Hej. Kedelig verden.